1-1 i Helsingør for en uge siden. 0-0, da de mødtes i Randers tidligere på sæsonen. Og 0-0 er faktisk nok for hjemmeholdet, så gælder denne udebaneregel jo træder i kraft. Jeg ved ikke, du tør ikke rigtig røre ved et kryds-2-spillet. Nej, jeg synes, det ser lidt for risikabelt ud. Jeg synes, det bedste spil, det ligger under hjørnespark. Helsingør under 3,5 hjørnespark. Mødte Randers 3 gange i den her sæson. 1-1 og 2 hjørnespark i Helsingør kommer frem til. Her kan jeg tillade 3 og få 1,98. Jeg kigger på en målfærdig kamp. Det tror jeg egentlig også godt, vi kan få. Jeg tror faktisk, at vi bliver nervøs og forsigtig start. 0-0 efter første halvleg.